is SportsCenter. Hold kæft, hvor er du dårlig, Magnus, mand. Det er helt sindssygt. Du kan fandme ikke ramme en skid. Du kan ikke engang ramme en fucking ladeport, mand. Det er helt sindssygt, det der. Hold kæft, du sutter pæk til det her fodbold. Ej, for satan, det var dårligt, det der. Føj, for satan, det var fandme med dårligt, det der. Okay. Det er lort. Just missed, and that's okay. But just say these positive phrases in your head or out loud, and I guarantee you'll score. I can do this. Jeg kan det her. Okay, I'm a good soccer player. Jeg er en god fodboldspiller. I can win this game. Jeg kan godt vinde den her kamp. All right, you're ready. Go get him. I'm getting. Woo!